tænkte også, jeg tænkte, du havde den mellem benene, så var det en måde, jeg tænkte, okay, det kan vi også. Ja, men altså, tilbage til Anders tankegang. Vi skal se løbet efter Dobbeltfjord, for der kommer Anders mod vores konkurrenter i morgen. Så der vi skal lige se, hvordan de klarer sig i forhold til. Fordi vi ved præcis, hvordan det går i forhold til Lasse og Anders. Men hvis de bliver slået af de andre, så kan det godt være, at vi skal slå med mit Anders lidt. Jeg tror godt, vi kan lage dem, men jeg ved bare ikke, hvad Sarah Laursen er. Altså bare, jeg tror, det var en tryk, og så... Jeg tænker ikke, at hun godt flytte sig selv. Problemet er, at hun godt flytte sig selv. Så er resten af båden. Det er bare fordi, jeg kan mærke, hvor træt jeg er efter det her løb nu, ikke? Så tænker jeg bare, hvordan fanden bliver det så i morgen? Jeg håber fanden, vi får et bedre indledning. Der er bare på bedækningsskammen, så er jeg bare glad. Og så Sara, Linda og så dig. Ja, det er virkelig. Jeg tror. Derovre skulle det være mig, der lovede Så det der billede i det blå og hvide? Ja. Så er det vel en pære, der ligger foran. Hvad laver Ja. du nu? Og det er jo 23 sekunder. Er det Oliver, der hedder? Det ser rigtigt ud. Ja, jeg tror også, det er det ligger først og marken, der ligger to, Men der er prøv at se dommerbånden bliver dernede nu. Den er Og så er der lidt luftvarmning her med DSR's Mark Martin og Sverre Nielsen. Der er Rasmussen også med oppe. Ja, er det ikke godt? Det synes jeg. Du starter med B. Bagstump. Jeg starter altid med August. Det var ikke til. Ja, jeg vil sige det. Tak for lån. Jeg mærker det også rigtigt. Jeg kan overskue i morgen. Jeg kan være træt af det. Altså ikke men hvem er det, der ikke er der? Selvom at jeg ikke var sådan, jeg tænkte, jeg vidste bare ikke, så jeg var sådan lidt af det. Ja, det var ikke sådan tænkt, at jeg var sådan, jeg skal jo bare bruge magt. Altså, at man så kunne tage. Men altså, det var også lidt, det er underligt, når man sidder,
Det er ikke også lidt svært. Jeg har så også lige været ude og rundt dobbeltskot af det. Det var bare en god sted. Var han ikke også ude? Det er meget ej, det er lyst. Ej, det var en træer, hva'? Ej, hvor skubber! Ja, det tænker jeg også. Ja. Ej, det kan være flot, hva'? Ja, det må man sige. Ja, der bliver ikke givet ved. Nej, det gør der ikke. Der er ikke nogen der sådan sidder og lurer og passer. Stakkels de der. Hvis de husker til det igen. Ja. Mamma, Men nu er det vel efterhånden lige meget, hvem er det? Ja, det er det. Ja. Så var det jo også det sidste år, ikke? Sidste år. De sad der begge to bare kiggede ned i jorden hele løbet. Nej, det tror jeg ikke. Altså, de var kommet mod sig, så kiggede jeg. Nej, det er ikke så stort.